I min verden var den her oplevelse slet ikke Locked værdig. Det lyder måske lidt hårdt, men det kommer vi til. Jeg kan egentlig rigtig godt lide selve konceptet. Altså, man skal ud og løse en mordgåde ude på de lokationer, hvor enten de mistænkte eller den myrdede har opholdt sig op til mordet. Det hele er styret på en app, hvor man kan se, hvor man skal hen og se de ting, man skal løse. Og man har en rygsæk fuldstændig proppet med ting og sager, man skal gennemgå og gennemsøge for at finde frem til de rigtige løsninger. Det burde virkelig spille det her, men det gjorde det bare ikke. Jeg er simpelthen så skuffet over selve escape-delen i den her oplevelse. Da vi var ude og skulle løse den allerførste opgave, der står jeg og er ved at se videoklippet færdigt, og inden det sidste ord er sagt, der har mine venner fundet svaret. De har simpelthen fisket sagsmappen op af den taske, jeg havde på, og fundet løsningen i løbet af no time. Det var simpelthen alt for simpelt, og vi står faktisk i flere minutter bagefter og kigger rundt i den her gård, vi står i, og tænker, hvad er det, vi har overset? Hvad er det, vi skal klare mere? For det kan ikke bare være det. Men så fortalte appen, at vi skulle videre til næste lokation. Der er jo en mordgåde, så børn er faktisk ikke anbefalet at have med på grund af teaterblodet og alt det her. Men helt seriøst, jeg tror min 8-årige kunne have klaret alle de opgaver, der er i den her sag. Vi var en gruppe på 8, der var klar til at løse det her mysterie, og valgte at dele os op i 4 og 4, så vi sådan 2 hold kunne dyste mod hinanden. Og det var super fint. Det var lagt vand til, og de var klar til at sende os afsted. De 2 hold bliver så sendt afsted med lidt afstand fra hinanden. Desværre er afstanden så kort, at vi kommer til at klumpe sammen næsten hele turen igennem. Resten af turen, der løber holdet fra punkt til punkt for at komme foran os, for ikke at blive generet. Og vi går helt stille og roligt frem til næste lokation og støder igen ind i holdet og må stå og vente på, at det simpelthen bliver ledet til os. Det var lidt en irritation hele turen rundt. Da vi så kommer i mål, der står holdet og spørger os, nå, hvordan gik det? Hvordan gik det? Hvordan er I på ranglisten? Der var så en rangliste over, hvordan man havde klaret sig. Og da vi kom ind i den, der kunne vi sådan juble lidt, fordi vi var nummer 3 på ranglisten. Helt vildt fedt. Så kigger jeg lidt nærmere og tænker, hvorfor er vi egentlig nummer 3? Fordi jeg synes jo, vi havde taget det stille og roligt hele vejen rundt. Vi har svaret korrekt på det hele. Super fedt. Så selvfølgelig havde vi en mulighed for at være så langt op. Jeg kigger så på nummer 1 og 2, og de har faktisk dårligere tid end os. De har også svaret forkert på nogen, eller i hvert fald brugt flere svar på at svare rigtigt på nogle af opgaverne. Hvorfor er det, at vi ikke er foran dem? Jeg spørger så Game Masteren, og det er så fordi, at de har gået 30 meter kortere end os, altså de har taget en mere direkte rute. Og jeg vidste slet ikke, det var et parameter, man målte på. Jeg var simpelthen så skuffet over det her. Det er slet ikke Locked værdigt. Helt ærligt, hvis der kommer en person, der aldrig har prøvet et escape room før, og spørger mig, hvor skal jeg tage hen sammen med mine venner og prøve et escape room, så vil mit svar være Locked. Det er det sikre valg. Her får I en okay stemning, nogle puzzles, som er for alle, og en super oplevelse til prisen. Det synes jeg virkelig, det er det sikre valg. Og så kommer man ud i sådan noget her, og det var bare en dårlig oplevelse. Altså appen, hvor det hele foregår på, den fungerer egentlig fint, men videoerne, de er computerskabt. Det er altså noget AI, nogle personer fuldstændig uden følelser. På et tidspunkt så står en af de mistænkte og smiler, mens han snakker om den dræbte. Altså, det var så upersonligt det hele, og så nemme opgaver. Det var slet ikke pengene værd. Det synes jeg virkelig ikke. Jeg vil langt hellere have brugt pengene på et af de rigtige rum. Det her, det var nærmest bare en gåtur. Heldigvis med nogle personer, som jeg holder af og rigtig gerne vil bruge tid sammen med. Men det var vitterligt ikke andet. Og den tur, den kunne vi have gået gratis. Det var ikke Locked værdigt. Punktum. Og jeg håber, at jeg kan komme til at anmelde Lockeds rum i fremtiden, så jeg kan give dem nogle positive ord. For det synes jeg egentlig, at alt det andet, de laver, fortjener. Men det her, det var virkelig skuffende.